Hej Peter. Hej Lars. Hej. Og tillykke med Sonningprisen. Ja, det er da helt fantastisk. Vi prøvede jo Nobelprisen, var desværre optaget, ikke? Men jo. Altså, hvad tænker du om Sonningprisen? Har du noget sådan forhold til, hvad den repræsenterer? Nej, jeg kan jo se, at det er jo en flot række navne. Bergman, Haneke, Trier, ja. Kan man se det som en... Som et passende selskab. En trojka. Ja. Det er meget passende selskab. Jeg er taknemmelig og glad. Det er godt. Også fordi, at de priser, som jeg ellers har fået, har jo altid været en filmkonkurrence. Ja, ja. Hvilket er fuldstændig absurd, for det ved vi jo selv, der har set nogle film. Hvordan sætter man en film højere end en anden? Hvordan er der en film ud af de her 10, der kan vinde, fordi den er bedst? Ja, det gør den jo højst sandsynligt, fordi at til de store priser, der skal være enighed i juryerne, ikke? Og så ved man jo, at de film, der vinder, det er ligesom sådan nogle middle-of-the-road-film, fordi de alle skal være enige, ikke? Du mener sådan... Guldpalmen til Dancer in the Dark, det var sådan middle of the road. Ja. Og... Yeah. Det her, det er ligesom for hele værket, eller det er for ligesom mig og den proces, eller hvad fanden du vil kalde det arbejde, jeg har været igennem. Det er for hele værket, og det synes jeg er meget ærefuldt, ikke? I stedet for, at man tilfældigvis kommer til at lave en film, der hitter i hende hos en jury. Så det er jo ret bevidst sammensætning af film. Jeg kan ikke forklare logikken i filmene, men som jeg vil sige talen også, og som jeg har sagt til dig mange gange, så føler jeg mig lidt som en opdagelsesrejsende, som er blevet sat ned på midt på en øde ø, og får besked om, at han skal gå mod øst, for eksempel. Så nytter det jo ikke noget, at fordi han går, og så pludselig mod vest, nej, det kan det ikke være, at han må komme fra vest, når han går mod øst. Så så går han, så ændrer han rute, fordi der er noget, der ser mere spændende ud. Det har jeg ligesom pålagt mig ikke at gøre. Jeg har pålagt mig at gå mod øst, fordi sådan rent videnskabeligt, hvis man betragter det sådan, så har man ingen glæde af, at de der spejder ikke går den rute, de har fået besked på. Nej, ingen sådan impulsive idéer. Åh, det kunne også være sjovt at gå lidt til højre her. Ja. Nej, du går den vej, du går. Ja, og det vil sige, at jeg forsøger at undgå at se nye film. Fordi det værste, der kunne ske, det var, at jeg blev begejstret for et eller andet. Det ville ikke være sjovt. Nej, det ønsker jeg ikke. Men når du siger det, og det er fuldstændig, at du har altså godt kunnet lide den metafor for din virksomhed som kunstner, at du ligesom går... Efter. Jamen, jeg har nu en ny metafor også, ja. Som hedder, at jeg laver de film, som ikke aldrig bliver lavet. De mangler, ligesom du ved, hvis man har et stjernebillede, så mangler der en stjerne, så det går jo ikke. Karlsvognen for eksempel. Der var en, der spurgte mig på universitetet, kan jeg huske, hvordan får man folk i biografen? Og så svarede jeg, at det er jo ikke noget principielt formål at få folk i biografen, medmindre man vil have dem væk fra gadehjørnerne. Fordi at det, som det galt om, det var at lave nogle film, som ville leve. Og det kan da godt være, at de først lever for om 20 år, eller hvad ved jeg. Men det måtte filmen, det gav den ligesom overskud til. Og jeg har haft et møde med kulturministeren, hvor jeg sagde, at hun burde sætte en fjerdedel af pengene til side til projekter, som man vidste ikke ville spille sig hjem.
Hvad er dine næste planer? Du er jo nu næsten færdig med den nye film, ja. Og nu venter vi jo kun på, hvornår vi får den at se. Ja, det er jo det. Men, det er jo det, der er problemet med film, de skal vises. Ja, det er kedeligt. Ja. Men du har også nogle nye planer? Jeg havde det så sindssygt dårligt på optagelserne til den her film, og det er ikke nogen skyld. Det er min egen skyld. Jeg havde var angstfyldt og alkoholiseret og så videre. Så derfor så kan jeg ikke rigtig se øjnene og lave en film, i hvert fald ikke lige med det samme. Så derfor så har jeg udtænkt en lille plan om at lave nogle meget ydmyge små film af 10 minutters varighed hver, som hedder etyder, hvor man prøver et eller andet af, en eller anden, noget dramaturgi eller noget teknisk eller noget karaktermæssigt, og du ved, alle mulige ting, som man... Og så ligesom etyder i musik, så kan det nogle gange være vanskelige håndstillinger, der ligesom bliver prøvet igennem. Så på den måde, så regner jeg med at lave en serie af nogle små 10-minutters film i sort-hvid. Og så havde jeg tænkt mig at arbejde med nordiske skuespillere, fordi at der er sgu så mange gode. Ideen om etyderne der er jo meget designet til, at jeg skal have det godt. Fordi så yder jeg 90% mere, når jeg har det godt, end når jeg har det dårligt. Jeg vil gerne citere Henning Bas, der sagde, jeg har det bedst, når jeg har det godt. og det var typisk noget, der blev sagt ved frokosten ved anden snaps. Som man jo på nordisk film drak i voldsomme mængder, som jeg gik meget ind for. Men nu er jeg jo i alle mulige sammenslutninger, hvor jeg forsøger at blive helt tørlagt, men det holder hårdt. Det holder hårdt? Ja. For du skal også have det sjovt? Nej, det er mere, at alkoholen er selvmedicinering, ikke? Mm. Og er desværre vanvittigt effektivt. Problemet er bare, at når så promillen falder, så vælter de der angster ind over dig igen i forstærket form. Så det er ikke nogen rigtig... løsning. Det er ikke en ikke-løsning. Mm. Har du set nogle af de nye danske film? Jeg ser en lille smule af dem, som vi laver. Er der nogen, der har gjort indtryk på dig? Af de nye film? Nej, ja. Nej. Men der er sgu ikke nogen. Jeg har det der princip med at gå mod øst. Det betyder jo også, at man ikke skulle se andre film. Mm-hmm. Og det har jeg forsøgt at holde så godt jeg kan. Så jeg har ikke noget stort indtryk af. Men jeg har et stort indtryk af arbejdet både på filmskolen og mindre, men i hvert fald på Filminstituttet. Og jeg er på mirakuløs vis sluppet udenom de der fælder. Men jeg vil gerne vende tilbage til det der, som jeg ligesom ser som en metode, du har, at du ligesom hele tiden griber nogle eksisterende konventioner i nogle genre, mønstre og strukturer, og så går du ind og gør noget nyt ved dem, hvor du er lidt anderledes. De fleste, kan man sige, auteurskikkelser, artfilminstruktører, de vil ligesom sige, genrefilm, det er ligesom noget andet. Ikke? Det, jeg laver, det er noget meget personligt. Ja. Du tager ligesom det foreliggende, og så gør du noget personligt ved det. Ja, men det er også fordi, at blandt andet fordi, at genrefilm har det er noget kendt. Mm. Altså, folk, der går i biografen, kender det. Så det vil sige, at jeg har jo den der tese om, at hvis man skal lave noget, som er virkelig anderledes, så skal man kun lave det i et ligesom spor af filmen. Så bare det, at det er en... Nu den nye film her handler jo om en
morder. Mm-hmm. Så allerede der, så er man ligesom lidt rolig og tænker, nå okay, men det kunne da være meget sjovt. Og så laver jeg den lidt anderledes. Den beskrivelse, som dit selskab har sendt ud til offentligheden, fortæller jo om, at det er denne her Jack, som er seriemorder, og som betragter hver af sine mor som et kunstværk, og i det han tilsammen altså vil lave det ultimative kunstværk. Er det fordi du ser du kunstneren som en slags forbryder og forbryderen som en kunstner? Ja, sådan lidt fiffigt, så kan man jo godt læse filmen som med mig som hovedperson og ja. Kunst i stedet for mor. Men det synes jeg ikke, altså, ja, det er jo meget sjovt, men det er ikke vigtigt, altså. Jeg har jo arbejdet med Jenle Hallon. Ja. Det var, hun har en stor andel i konceptet på den her film. Og også en stor andel i Nymphomaniac. Ja. Ja, nej, men jeg siger det bare, fordi hende, ja, normalt har jeg jo konceptueret alene. Men hun har været med til ligesom at få... Hun har ligesom givet... Ideer og koncepter, ja, til det. Plus hun har researchet i ligesom alt det, som jeg... Altså hun har læst Blake, for eksempel. Blake, ja. Ja, digteren. Ja, og det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej. Jamen, det må du også få andre til. Man kan jo bare sidde og læse Blake sådan ud af det blå. Hvad har I ellers læst? Hvad har Jente ellers læst for dig? Hvis der er noget, du må røbe. Jamen, jeg kan sgu ikke rigtig huske det, men hun, det var al filosofien, hun dykkede ned i. Ja, ja. Og så koncentrerer du dig om billederne? Ja, og optrinene og... karaktererne og sådan noget. Er det tit sådan, at du ligesom, når du har lavet dine film, har haft nogle billeder, du ligesom sagde, jeg vil lave noget med de her billeder? Mm. Er det sådan ligesom en handling? Er det nogle personer? Er der et eller andet sådan generelt, du kan sige om, hvor det kommer fra? Nej, det eneste, jeg kan sige, det er, at der er et fascinationspunkt, som jeg pludselig falder over. Okay. Og når jeg så sætter det sammen med nogle ting, altså hvis vi har en størrelse, som er inspirationspunktet, og man så bombarderer det fra alle sider med forskellige tiltag, så vokser der gerne ud af det, eller så arbejder jeg bedst. Men det kræver et fascinationspunkt først. Når du ser på dit værk, på det hus du har bygget. Det hus, ja, det er rigtigt, ja. Hvad er du mest stolt af? Jeg har det stadig bedst med Dogville, fordi jeg synes, at det er bare skide godt skrevet. Det var jo, Tarantino sagde jo, at hvis det havde været teater, hvis jeg havde lavet det som teater, så havde jeg altså fået Pulitzer, eller hvad den hedder, Pulitzer. Prisen, det var han sikker på. Han har omtalt det som et af de bedste manuskripter. Det var sindssygt nem at skrive. Også fordi alle de der personer, der valgte jeg bare personer, jeg havde mødt i mit liv. Okay. Og satte dem ind i de forskellige huse. Hvad var det den største udfordring, eller skal vi sige den største skuffelse for dig i din karriere? Sådan modtagelsesmæssigt eller arbejdsmæssigt? Ja, altså sådan, du siger, at du er mest stolt af Dogville, hvis man siger, hvad tænkte du? Ej, den blev sgu ikke, som jeg havde tænkt mig. Mandalay var for første gang
jeg tænkte, at jeg skulle være moden og lave flere film ligesom i samme stil. Mm-hmm. Og det dur jeg altså ikke til. Det blev for pænt og for kedeligt. Mm-hmm. Og det er simpelthen, hvis jeg havde lavet den i en anden stil eller på en anden måde. Jeg forestillede mig, at jeg skulle lave de der tre film om USA. Ja. Med den begrundelse, at jeg aldrig har været i USA. Ja, det er et godt udgangspunkt. Nå, jeg var fan Kafka, jeg havde heller ikke været der. Nej, det... Hvad har du sådan, synes du, hentet i den her store europæiske fortid? Først og fremmest så har jeg hentet det, at der skal være en forfatter eller en instruktør, der bestemmer. Og han skal bestemme upopulære ting. Mm-hmm. Altså, jeg mener det er i Buddenbrook, jeg kan ikke huske, hvor det var, det er et eller andet Thomas Mannsted, hvor han siger, nu kommer der til at ske en voldsom omvæltning. Og gugger dig, så bruger han 100 sider på et eller andet. Altså for ligesom at sige til publikum, at det er mig, der bestemmer. Ja, det er mig, der viser rundt. Mm-hmm. Og det er det, som er fordelen, mener jeg, ved at have en instruktør eller en forfatter, der ligesom viser rundt. Så kan man jo også drille lidt. Du har jo været inde på, at drille motivet var ligesom det vigtigste i min produktion. Ja, måske. Blanding af din produktion og din personlighed. Ja. Driller du stadig? Hvis jeg kan komme afsted med det, men jeg driller meget lidt, fordi at hvis vi skal snakke om hele den der Hitler-affære der, som jeg godt kunne tænke mig at sige et par ord om. Ja. At du har set den der pressekonference flere gange, og jeg mener jo, at den blev ødelagt af moderatoren, fordi han ikke sørgede for, at jeg fik fejret op efter mig. Altså den der sidste, som den der, nå, okay, så er jeg nazist. Det er jo ligesom noget, man siger til en anden, når man sidder i en diskussion, og den anden er, vil ikke give op. Så siger man, okay, have it your way, eller du får ret, og jeg får fred. Men det betyder ikke andet. Jeg kunne lige så godt have sagt, at jeg var en blå kålorm med en solsikke stikkende ud af røven. Det kunne jeg lige så godt have sagt, som at jeg var nazist. Måske var det det, du skulle have sagt så? Det var højst sandsynligt det, jeg skulle have sagt. I retrospektiv, kan man måske sige. Ja. Ja, det var det, jeg skulle have sagt. Men det blev til det andet. Men naturligvis er jeg ikke nazist. Nej. Og jeg ligesom... Det der med du er en gammel kommunist. Jeg har haft tilknytning til det rigtige, til kommunisterne. Og jeg føler mig stadigvæk som socialist. Der var ikke nogen, så vidt jeg husker, i pressesalen der, som havde noget problem med det, jeg sagde. Ellers skulle de jo have rejst sig op. Herr Trier, jeg må holde dem fast på en eller anden udtalelse. Men det var der slet ikke tale om. Det var det, som eller nogen har teorien om, at det var et Twitter-fænomen, fordi der kun kan være så mange anslag i en Twitter-meddelelse, som jeg har i hverken Twitter eller Facebook eller noget. Men jeg vil godt have lov at sige fuldstændig utvetydigt, at der er ingen af Hitlers handlinger, som jeg billiger. Jeg kan ikke komme på noget. Jeg afskyr hans afstumpethed og hans brutalitet. Men jeg ved godt, det er jo noget, der sker hos de fleste diktatorer ender jo på den måde, men han var godt nok en lort også, ikke? Det er meget vigtigt, at Hitler bliver menneskeliggjort, fordi så for den der med, at
vi bare kan smide sagen til side og sige, at nå, men det var Hitler, han var ond. Ja, men han var også et menneske. Og det er vigtigt at vide, fordi at det, han indeholder, eller det, han har gjort, kan ske igen. Sådan principielt, så vil jeg, hvis jeg skal portrættere en skurk, så vil jeg gå meget nænsomt til værks. Mm-hmm. Og hvis jeg skal portrættere en helt, så er det meget... Det er fuldstændig ligesom Dante, at det er bare kedeligere. Det var sjovt at skrive helvede det, og han skrev i helvede, fordi han havde så mange uvenner, og så kunne han anbringe dem i helvede. Og så fandt han på, at han skulle kræfte med at ligge i lort til halsen. Og, så i virkeligheden var det sådan et hævnskrift. Men da han så kom til himlen, så var der jo, det var jo ikke så sjovt at opløfte folk andet end hvad var det, hun hed? Beatrice. Beatrice, ja. Som han jo ophøjede, som hun sad næsten på skødet af. Ja, helvede er mere spændende end paradis, ikke? Paradis er en hård nyser. En ting, jeg godt kunne have lyst til at lige få din kommentar til, det er, når man ser på dine film, og på den måde, de ligner hinanden. Man kan sige, de er meget forskellige genre, og alligevel er der jo dit særlige, hvad skal vi sige, din tematik, der man kan finde absolut jo sammenhængende tematiske tråde i det hele. Men en ting, jeg også synes er påfaldende, det er, at man kan sige, hvor næsten alle andre nutidige instruktører, de vil på en eller anden måde sige, jamen lad os skildre nutiden, hverdagslivet her og nu, hvordan er livet her og nu i vores del af verden. Og der har du altid haft en trang til at, du har berørt lidt hverdagsliv, sådan måske mest i riget sådan undervejs, ikke? Men altid tilsat en masse allegori, en masse symbolske ting, en masse ting, hvor du er i et andet sted, i en anden tidsalder. Ja, det var det er jo sådan en billig trick til at ligesom at få tingene til at virke lidt mere monumentale. Ja. Men den her og den foregår også i 70'erne, den her alien. Ja, ja. Ja, du siger, at det er et billigt trick, men det er vel ikke bare et billigt trick, når du har lavet det i, nej, i de sidste 40 år. Nej, det er ligesom sådan en guldramme, man sætter om et billede, som ligesom afslutter den fra væggen, det hænger på. Afslutter billedet. Ja. Og bliver klarere, synes jeg, end hvis jeg skulle. Jeg er meget imponeret af de der nutidsfilm, som bare virker dokumentarisk, og som er rodet, og som, hvor der netop ikke er, hvor dramaturgien ikke har ødelagt så meget. Mm-hmm. Fordi jeg er meget stor modstander af dramaturgi i det hele taget. Jeg vil gerne spørge dig om, netop når vi taler ny teknologi. Mm. Inden for filmverdenen er der jo noget nyt med virtual reality. Ja. Hvad tænker du om det? Jeg kan ikke finde... Det er ligesom min guldramme bliver smadret. Det må man sige, ja. Jeg kan ikke... Det kan da godt være, at når man kommer meget længere i sensorer og ting og sager, så man ligesom kan være rigtig til stede. Nu har man jo kun nogle hænder. Men det er da klart, at virtual reality vil udvikle sig enormt, så det er jo spændende at se, hvad der sker. Er du jamen, jeg er tilfreds. Udtømt. Måske kunne du sige noget om, hvor er filmmediet henne om 10, 20, 30 år? Har du nogen mening om det? Nej, jeg kan som sagt ikke se nogen fremtid i virtual reality, men det kan da sagtens være, at det kommer. Men netop fordi, at virtual reality giver tilskueren en frihed. Jeg mener ikke, at det er den måde, man laver kunst på.
Jeg mener, al god kunst er blevet skabt under diktatoriske forhold. Folk skal nyde at blive ført. Jeg har før sagt, at det er en sort skov, de skal gå igennem, og det tør de ikke. Men hvis de har en ven, som siger, jeg kender skoven, så går de gladeligt med. Og så nyder de den her sorte skov. Og det er ligesom mit princip lidt.